Vi har Pythagoras. Det her er en retvinklet trekant. Det her er de spidse vinkler. Og en retvinklet trekant er en rette vinkel altid C. Og heroppe har vi stort B. Og hernede har vi stort E. Over for C har vi lille c. Over for A har vi lille a. Og over for B har vi lille b. Og A og B er kateter. Og C er hypotenusen. Pythagoras er a i anden plus b i anden er lige med c i anden. Og så når vi har vores trekant her, og a den er 3 cm, og b den er 4 cm, så sætter vi 3 ind på A's plads og 4 ind på B's plads. Så vi tager 3 i anden, og det er så 9 plus 4 i anden, som er 16. Det giver så 25. Men så 25, det er hvad C i anden er. Og så vil vi gerne finde ud af, hvad C er. Så tager vi kvadratroden af den begge for at finde ud af det. Så vi får C og 5. Så det vil sige, at C er lige med 5 cm. Pythagoras er a i anden plus b i anden er lige med c i anden. Men i stedet for at finde hvad c er, kan du også finde hvad a er. Det vil sige c i anden minus b i anden er lige med a i anden. Så tager vi og sætter 5 ind på c's plads og 4 ind på b's plads. Og det vil sige 5 i anden minus 4 i anden. Og 5 i anden det er 25. Og 4 i anden det er 16. Og det vil sige 25 minus 16 er lige med 9. Så det vil sige, at a i anden er lige med 9. Men vi vil gerne vide, hvad a er, så vi tager kvadratroden af både a i anden og af 9. Og det vil sige, at a er lige med 3. Og det vil sige, at vi sætter ind hernede, at a er 3 centimeter. Her har vi en retvinklet trekant med siderne lille a, lille b og lille c. Og formlen for Pythagoras er a i anden plus b i anden lige med c i anden. Så når det er, man siger det i anden, er det ligesom et fladmål. Så har vi lavet fladmålene og lagt dem her. A i anden og b i anden skulle kunne være inde i c i anden. Det beviser, at a i anden plus b i anden er lige med c i anden. Endnu et bevis for Pythagoras. Her har vi vores 4 trekanter og vores kvadrat. Kvadratet har sidelængden a plus b. Så kan vi tage vores 4 trekanter og lægge ind i kvadratet, så vi får a i anden plus b i anden. Men så kan vi også vende vores trekanter, så vi i midten får c i anden. Og det vil sige, at a i anden plus b i anden er lige med c i anden. Har vi endnu et bevis for Pythagoras. Her har vi et stort kvadrat, som er c i anden. Så c i anden er lige med de 4 trekanter her, og så det lille kvadrat herinde. Det skriver vi så ned med, at c i anden er lige med 4, fordi der er 4 trekanter, gange en halv gange a gange b. Så plusser vi med det lille kvadrat, som er a minus b i parentes i anden.
Det regner vi så ud, og så får vi C i anden er lige med 2AB plus A i anden plus B i anden minus 2AB. Så kan vi forkorte den ved at 2AB går ud med minus 2AB, så vi til sidst har, at C i anden er lige med A i anden plus B i anden, som er Pythagoras. It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here, you can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. Because I'm happy. Clap along if you feel like that's what you want to do. Here come bad news, talking this and that. Well, give me all you got and don't hold it back. Well, I should probably warn you, I'll be just fine. No offense to you, don't waste your time.